Velkommen til Gong Gong Restaurant. Vi elsker hviler. Vi laver mad i frityren, ind i ovnen, ud til dig. Bring hele vejen ind i din bil, hjem i din stue. Du spiser din hviler, din stærke nudelsuppe med tomatsauce, kødboller i. Smager bare dejligt, den gør. Super lækker kinamad. Du ringer, bestil dejlig nudelsuppe med kødboller i. Og vi kommer hjem med mad til dig. Du får pindebestik med hjem gratis, og du bliver meget glad. Du bliver utrolig meget glad for at spise god mad for os. Vi laver bare den bedste mad i hele verden. Alle elsker Gong Gong Restaurant. Den er bare dejlig.